lige spørge om alle de der spændende sædler. Ja. Vi glæder os til at være med og se, om vi kan trænge lidt ned i alderen, men op i effektiviteten. Du skal ikke tage fejl. Det, der, det er nogle garede folk. Jamen, det kan jeg altså mærke. Kender folk også, og så det er relativt hurtigt. Det er jo en festdag, og nu er også unge, vi er blevet inviteret. Og det er jo bare er rigtig fedt. Og tak for det, stille op. Godmorgen. Vi regner med faktisk at kunne afkorte valghandlingen med cirka en time, når vi er de unge og raske mennesker på. Det plejer at være sjovt, men vi er trætte til sidst. Ja, fedt. Så det er man er alene herinde, medmindre man har børn under skolealder. Det håber jeg. Ellers så kan det godt være, at det lige får en lille sms eller en lille Snapchat. Som vi har. Valgfest med mexicansk tema. Ja, altså, retsforbundet.